Velkommen til KUD Viborg, dit autoriserede BMW og miniværksted på Gapmotorvej. Kom med indenfor. Her i indskrivningen, der sidder værkføreren og værkførerstenten, og så godt imod dig og din bil. Her vil de være klar til at tage imod spørgsmål, og de er selvfølgelig også klar til at booke dig og din bil ind på værkstedet. Lige ved siden af indskrivningen, der har vi vores venteområde. Her er en fin lille kundelounge, hvor der er mulighed for en varm kop kaffe, eller hvad man ellers har lyst til. Vi har også kontor ved siden af, hvor der er mulighed for at sidde og arbejde, mens man venter på sin bil. Og ellers har vi selvfølgelig både lånebiler, og vi har også mulighed for hente-bringeservice, hvor vi kommer og henter eller bringer din bil der, hvor det passer dig. Lad os prøve at gå ud på værkstedet. Herude på vores topmodificerede værksted, der har vi selvfølgelig alt det nyeste inden for både specialværktøj og testudstyr til din BMW eller Mini. Vi kan klare alt fra de helt gamle biler og helt op til de nyeste el- og hybridbiler. Mekanikerne er topuddannet inden for BMW og Mini, så de har også fuldstændig styr på netop dig og din bil. Så hvis du har nogle spørgsmål, eller du har brug for at snakke med os, så ring til os på 87 27 17 00. Velkommen til.